Okay. Hej alle sammen. Hvad hedder det? Jeg skulle forestille Makabaka. Eller Makabaka Kalif Makabaka. Ja, jeg begynder nu. Oh my god. Så jeg fucking laver en video, hvor jeg siger, at jeg fucking ikke er bøsse. Shit, alle sammen. Er du bøsse? Er du... Hey, Mongola, er det noget? Ej, Jesus Christ. Hey, Mongola eller sådan noget. Jesus Christ. Øj. Kan ikke bare fatte, at jeg fucking ikke er bøsse? Jeg får snart mit bitflip nu. Eller jeg har lige fået mit bitflip. Oh my Jesus Christ. Det var det. Ja. Hej hej. Ja, jeg skulle lige trykke ja. Hej hej.